Hej, i den her video der vil jeg vise dig, hvordan du får flere besøgende på din hjemmeside. Mit navn er Malte, og jeg kommer fra Maltes Marketing. Vi hjælper små virksomheder med at vækste online ved hjælp af online markedsføring. Måden du får flere besøgende på dit website kan være en ud af to. Den ene er betalt annoncering, f.eks. Google Search, og den anden er ved det, vi kalder content, altså indhold, som tiltrækker folk på dit website. Hvis du skal have flere besøgende ved hjælp af Google Search, så skal du sætte en søgekampagne op, som fokuserer på de ord, som er relevante for dit website. Det kunne være, at hvis du sælger nogle produkter, jamen, så er det folk, der søger direkte på de produkter, eller på det problem, som folk de, forsøger at løse, som dit produkt kan hjælpe med. Og hvis du sælger ydelser, jamen, så er det selvfølgelig på den type af ydelser, hvis folk søger på dem, jamen, så kommer der en annonce op. Det kan være rigtig, rigtig godt, og det kan også være rigtig, rigtig dyrt. Og det er ikke altid nemt selv at sætte en kampagne op. Hvis du har mod på det, så kan du læse meget mere inde på min blog på maltesmarketing.dk/blog om, hvordan du bliver bedre til at arbejde med Google Search. Hvis du derimod kunne tænke dig noget, hvad skal vi sige, gratis trafik ind på din hjemmeside, så skal du fokusere på det, der hedder content marketing. Altså, at du producerer og genererer noget indhold, som gør, at folk har lyst til at komme ind på dit website. Det kunne være, at du lavede et fantastisk godt blogindlæg om et eller andet, som folk i dit marked kunne interessere sig for. Så kan du ved hjælp af søgemaskineoptimering sørge for, at folk de kommer ind og læser den inde på din side. Og i og med, at de læser den på din side, jamen, så kan vi nok markedsføre til dem, og så har du en chance for at få flere kunder. En anden vej at gå, det er, hvis du er dygtig på for eksempel Instagram eller Facebook og har mange følgere, jamen, så kan du generere noget indhold, billeder, video, tekst, til at få dem til at læse der, og som linker videre til noget, du kan gøre, eller noget, du kan fortælle dem mere om inde på hjemmesiden. Eller direkte link ind til dit produkt eller ydelse, hvis det giver mening. En anden vej at gå, det er at opbygge audiences på Facebook, det vil sige, hvis du er rigtig god til at skabe interesse omkring det, du poster og det, du viser frem på Facebook eller på Instagram, jamen så kan du senere hen ved hjælp af det, der hedder remarketing, lave annoncer til de mennesker, som har haft med det indhold at gøre. Det vil sige folk, som har på en eller anden måde haft med din Facebook eller Instagram page at gøre. Ikke nødvendigvis folk, som følger dig eller har liket dig, men som i hvert fald har set det og muligvis interageret med nogle af de ting, du har. Det vil sige, at du kan lave specifik målrettet annoncering ved hjælp af det, vi kalder remarketing, på de mennesker, som allerede har haft noget med dine ting at gøre. Det er et rigtig stærkt redskab. Så, hvis vi skal opsummere, så kan du enten betale for at få trafik ind på din hjemmeside ved f.eks. Google Search. Hvis du har produkter, giver det også mening med f.eks. produkt- og prissammenligningssites for at få trafik ind. Og hvis det ikke skal koste penge direkte, jamen så kan du producere indhold. Det koster tid eller penge, eller begge dele, at lave noget fedt indhold, som folk i dit marked kunne blive interesseret af. Så se at få lavet noget indhold. Hvis du vil have noget mere hjælp til, hvordan du sætter remarketing op, jamen så kan du gå ind og kigge på simpleremarketing.dk. Der har jeg beskrevet, hvad det er, jeg kan hjælpe med. Ha' en rigtig god dag. Hej.